Goddag YouTube, i dag så spiller jeg med FireAP og bedre kendt som Emil og Silas Thomas, som ingen af jer nok ved. Jeg er helt ny på YouTube, og hvad spiller vi om egentlig? Vi skal spille Gemleje, og det vil EP lige forklare. Hej, det er mig, der er EP. Jeg ved nok godt, hvis I ser mig og Silas. Nå, det er ligegyldigt. Der er link til min kanal i beskrivelsen. Hvad hedder det? Gemleje i CSGO, det er basically, hvor der er en bane, der er lavet til Gemleje. Så det her, det er en Inferno, men en special version af Inferno. Altså meningen lavet til Gemleje, så der er hemmelige mure og hemmelige døre og sådan noget. Og så skal man finde hinanden, ikke? Held for ikke at være. Held for ikke at være. Nej, vi aftalte, det var Miki, der skulle være for. Det gjorde vi faktisk. Jeg troede, jeg lige kunne slippe. Men det kunne du så ikke. Jeg starter lige min video. Du skal lige sætte uendelig armor på. Har jeg gjort. Jamen, så skal jeg lige min... Nå, det får jeg jo, når vi starter, for jeg er ikke en flashbang, så... Jeg starter lige min video. Ja. Jeg optager ikke forresten. På CT finder man, og på T, der gemmer man sig. Hej, velkommen til Silas Thomasen. I dag skal vi spille og lade CSGO. Vi spiller lidt CSGO sammen med FireAP, som er Emil Pil. Hej. Og så spiller vi med Miki. Han er helt ny på YouTube, han optager også. Link til hans kanal i beskrivelsen. Selvfølgelig. Der kommer til at være sådan, at vi... undskyld. Hej. Men det her, det er et specielt map. Det er en Inferno, den gamle Inferno, som er blevet lavet om. Som en, der har lavet om. Så altså for eksempel her, ikke? Det ser meget mærkeligt. Så kan man komme om bag der og alle mulige mærkelige steder, ikke? Så kan jeg for eksempel kravle her. Men op på tagen og alt muligt mærkeligt. Der kan man være. Så Miki er det CT, der skal finde, og T, der skal gemme. Og jeg tror, det kan være, at min video ikke bliver til noget. Det mest til Miki ser. Det er fordi, det er mit OBS, eller min computer kan måske ikke trække det, eller de lagger for meget. Men det finder vi ud af. Tag det, som det kommer. Jeg tror, det er det bedste. Hvad fanden var det for en flash? Dort. Nå jo, I skal ikke tage af, hvis vi banner meget. Jeg gør ikke. Nej, det gør jeg. Vi bander altså en del timer. Nej, nogle gange. Det er perioder. Og du skal nogle gange bande, ellers så... Ja, jeg banner. Sådan er det. Lev med. Eller lad være. Jeg er sådan set ikke noget. Ej, vi vil gerne have, I lever. I må ikke ud over selvmord. Prøv at tænke på jeres familie, de må blive så kede af det. Ja, okay. Den havde jeg altså ikke lige tænkt over. Hvorfor ikke? Har du ikke tænkt over det? Nej. Kom on. Ej, Miki, har du Hej, EP! Endelig har... Du har da ikke set mig. Det er Silas. Nå jo, hej Silas. Altså, det her er et lille spørgsmål til dem, der ser med på Mikis kanal. Det er godt nok et lidt sindssygt spørgsmål, men har I nogensinde haft selvmordstanker? Hvorfor? Jeg ved Hvis jeg har, så må I helst ikke skrive det ned i chatten, for det vil jeg helst ikke have. Eller jeg er faktisk... I må gerne skrive det, hvis I vil. Men I må også meget gerne smide et like med kommentarer. Den sammenhæng der. Jamen, hvis I har haft selvmordstanker, så smid like. Jamen, så får jeg jo kun dislikes. Med mindre. Med mindre det er sindssyge mennesker. Den er på bananer, eller mist faktisk. Au for sat. Miki, du har ikke spurgt om ledetråd nu, det synes jeg er lidt underligt. Der kom flash. Nej, smoke. Den kom herover fra, gjorde den ikke? Det ved man aldrig. Må jeg få en ledtråd? Jeg har ikke rigtig noget spot endnu, så det kan jeg faktisk ikke. Derfor vil jeg stadig have en ledtråd. Jeg sidder fast et sted. Og Hva? det her, det er det er den 2. januar, vi optager det her. Ja, 2017! Håber jeg havde et godt nytår og god jul. Håber jeg ikke mistede jeres fingre. Det lyder farligt. Ja, hold det. Ikke lige den bedste idé, kan man så sige. Nej, men lørdag. Vi har regnet ud, hvilken dag det er. Men dato. Men det er, at der skal jeg hjem til FireAP. Holder vi Larne. Vi holder lagen. Ja, vi holder minilagen. Ja. Og så skal vi optage en masse. Og så skal vi lave nogle videoer. En Q&A, så stille nogle børn. spørgsmål. Også hvis I følger mig på Instagram, det kan I, der kan jeg linke ned i beskrivelsen. Så følg mig.
Ja. Og jeg er Loner Lars. Jeg har ikke Instagram. Jeg har Facebook. Damn. Facebook. Og der sker en masse fede ting inde på mine kanaler. Kanal. Eller i min Instagram, altså der ligger en tit ting ude. Eller, EP må få en fucking ledetråd. Jeg har lavet noget til spawn. T-sport. Der har jeg lige været. Hej, what's up, bro? hej. En smukke kniv. Dræb pistol. Jeg har skin til den, jeg gider ikke bruge den. Anyway, hvis I har set min Gamerlife video, som kom ud her tidligere i dag, så smid like til sidst med kniv. Sæt dig ned, Emil. Kom derop, hop op. Det kan jeg sgu da ikke. Hop derop, hop op, hop op, hop op, hop op, hop op. Du kan hoppe derop. Hvad? Kan man hoppe Hop derop? op, ja. Nej, Jo, man kan. jeg kan ikke. Der skal være en til. Jeg kan ikke. Prøv du lige at sætte dig ned. Jamen så kommer jeg der med glæde. Ja! Og der ved jeg. Nej, for det var da meget god. Jamen så kommer jeg der med glæde. Goddag, goddag. Bum. Hvem fik jeg egentlig først? Nå, det var EP. Så EP skal være, hvis jeg ikke bliver fundet. EP meget. Ja. Hvorfor en ledtråd? Lad os ikke lidt. Second. Vil jeg tage det mig? Nej, jeg går sgu bare udenom. Hej. Skjøl bare! For fanden ikke mig. Nej. Sådan. Mega heldigvis. Teabag. Teabag. Og jeg har fået det samme tastatur som Emilio har. Så nu er det ikke mig, der larmer. Det er da også. Jamen, det er stadig dig. Det er også begge to. Og I må undskylde, at Emil ikke... Men har også fået en mikrofon. Jeg har også fået en dejlig mikrofon. En røde NT USB studiemikrofon for Tomand, verdens bedste. Ikke reklame. Reklamer? Altså, jo, lad os bare give en reklame. Altså, det er god mikrofon i hvert fald. Køb faktisk i Kondi, det smager godt. Nej, vi hører det bedste råd fra Kondi. Kondi, det er noget, man drikker. Forstår det ikke? Det er ikke engang løgn. Kondi, det giver dig god kondi, men I skal ikke tro på det. Det smager bare godt. Og så er det funky. Så er det funky. Ja, en Kondi funky. Yeah, mit trick, det kan være det også. Okay, jeg kommer allerede. Jeg er i nærheden af A. Vi kan godt lide funky shit. Jeg kan ikke engang no clip ud. Må du ikke? You may not know. Jeg kan ikke engang sætte min wallhacks. Nej, det er fandme godt. Kæft for nederen, mand. Kæft du nederen, EP. her. Hvorfor må man ikke få wallhacks på? Og det er bare wallhacks. Hvis jeg lige klipper Bare lige så ved det er commands, og vi spiller på privat server, så lad være med at report os. Det viser nok Så jeg godt. spiller på en privat server, så det er jo... Vi er private, vi er hemmelige, ingen ved hvad vi er. Jeg kunne faktisk report dig for noclip. Jamen, no-clip. Nej, det kan du ikke. No-clip Ja, han kunne godt, men Ja, wallhack, det er jo heller ikke wallhack, det er jo draw other view models. Det er jo overhovedet ikke wallhack. Det er bare, at du kan bruge det til wallhack. Hvad er wallhack så? det er hvor Det vi er, hvor ser du kan kigge og se fjender igennem væggene. Men det er ikke kun det, du kan med draw other view models. Hvad kan man? Du kan jo se, hvordan nogle tingene er bygget op og sådan noget. nogle ting er bygget, ja. Hvordan kunne du ikke se mig før, Mikkel? Det ved jeg faktisk ikke. Altså, okay, han er midt. Nå nej, det må jeg ikke sige. Det er lidt. Nej. Vi kan lave en aftale. Nej, det må man ikke. Jeg går ikke ind på aftaler! Han er på 19 HP, Mikkel. Nej! Nej! Haha! Nå, sig det. Nå, jeg skulle lige til at sige Skurks, men han er jo ikke med. Prøv at se, jeg har fået en servicemedalje. Ja, den får jeg også snart, mand. Så se. Så er det min tur til at finde spots. Flyt dig, flyt dig, flyt dig. Jeg fik den først. Det er meget vigtigt, det er og hvis I kan lide min servicemedalje, så smid videoen med like. Og hvis I godt lige vil nyde noget, som Emil har fundet ud af. Hvis CSGO-spilleren derude, ikke? Når du tager et våben frem. Så nu tager vi mine pistoler. Så når man trykker F, så Hold viser den den inde. dit våben.
sådan lidt stille og roligt, ikke? Men nu prøver du lige at tage den frem igen. Så trykker du på F en gang. Når den viser det der, så holder du F-knappen inde. Så bliver den der. Ja, hvad kan man kalde det? Er det et slag? Ikke et easter egg, eller hvad? Nej, det er bare tryk. Det er bare et lille... Hvorfor fanden kan jeg ikke komme derop? Og prøv, hvis I spiller casual, ikke? Så prøv forskellige baner. Og gå ned under jorden. Men kun når I spiller casual, så no-clip rundt. Det er når man... Ikke med andre mennesker. Nej, men altså... Ikke på den måde, men når man dør. Ja, når man er død, så kan man jo no-clip rundt på banen. Så prøv no-clip ind i huset. Hvorfor? Og sådan. Det er meget sjovt. Okay, jeg tror lige, jeg må finde spot. Det tror jeg ikke. Jeg har ikke noget spot. Ja, ninja, jeg må lige igennem her. Har I fået nogle gode gaver i år egentlig? Drenge? Ja. Nej, det har I sgu ikke. Jo, det I har ikke fået nogen gaver i år. Har vi ikke fået nogen gaver? Nej, det har vi ikke. Nej, I har ikke Nu er fået jeg nogen ked gaver i år. Jeg er ked af det. Jamen, i år jo. Ja, det ved jeg godt. Jo. Men I hoppede på det med begge ben. Sådan. Vi har været i med begge ben. Jamen, jeg vil hellere op i med min arm. Og hovedspring og det hele. Var du i nærheden af midt? Nej, ja. Jeg er midt. Man kan se mig. Jeg kan ikke engang kigge. Okay. Det er en høne der. Ved man kan smadre. Altså, hvor er henne på midt? Jeg er nærheden af midt. Altså, jeg er midt, men jeg vil ikke sige mere. Altså, er det på midt, eller? Nej, det er lige ved siden af midt. Men altså, det er basically midt. Du kan kun komme her, hvor jeg er henne fra. Nej, du kan kun komme her, hvor jeg er til fra midt af. Og jeg er indenfor. Hvor er indenfor? Har jeg lige gået forbi dig? Ja. Dip, bup, hop. Nå, hvad laver I egentlig? Lige. Nej. Jeg tror lige, jeg går herop. Nej, hvordan kunne du ikke dø? Ej, Miki, seriøst. Ja, ved du, jeg har intet spot, så jeg må lige gøre et eller andet. Bækse noget Han har sammen. lavet noget ruin. Hvordan er noget ben? Urin. Ja, ruin. Nu er han er i B. Banana. Der er alligevel intet hed. Jeg var på 45 HP jo. Ej, fuck. Åh, det! Der er stadig banan. Jeg ved, hvor en gamer så kan tage. Sej. Han er inde med de 2 sten og træet. Nu er han ved A. Det kan ikke være. Jo. Han kan ikke lide sådan en no-clip. Nej, det kan han sagtens. Der hvor der er 2 sten der og træet, kan han sagtens. Nu er han inde i det der rum, hvor der man kan rykke kassen og gå ned under jorden. Ja, det kan han. Sådan, men man kan sgu da ikke komme fra bananer Jo, det kan Hvad? han. til A. Er det? Jo, man kan. Vildt. Ikke lige med det samme. Jo! Det må Ja. det vil jeg meget gerne se. Jamen, det skal jeg nok vise dig. Uden at gå hele vejen derhen. Nå, Ja, det det tror tager jeg 2 sekunder. Det vidste jeg Jamen, ikke. jeg er jo ikke i live. Nej, Vildt hvor nok. Miki? Han er dernede, han er Ja. der, hvor man kan gå ned i undergrunden ved at rykke en kasse. Og det er lige ved siden af A. Nå, for Jeg skulle da ikke huske. Nu er han i nærheden af dit spawn. Han er lige ved foran dit spawn. Nu er han over ved ruin. Han er oppe på den der truck. Han er derinde bag ved ruin der. Urin. Han er over i et hemmeligt der. Hen, Miki, det der sted er bandlyst. Er det? Nå, så skrider jeg bare igen. Hvilket sted? Det er inde i det hemmelige rum i ruin. Hvorfor er det overhovedet bandlyst? Han er B. Det er det. Han er inde, han er oppe på taget ved B. Eller det er han ikke. Han er over ved det der træ ved B. Han er bag det der plankeværk der ved træet ved B. Plankeværk. Det her man kan klatre over, og han kan virkelig godt lide det sted. Her hvor du kan komme op på taget. Nå, der. Han er lidt på skideren. Ej, Jeg rører bong. Yeah! Emil skal være. skal vi ikke slutte videoen nu, så jeg ikke skal være okay? Nej, for helvede. Nu spiller vi da bare videre. Den her. Så kan du skride, så spil. Nå jo. Nej. Nå, så kan du bare join mig. Ej.
Jeg skal lige finde et godt spot. Jeg har bare prøvet alle spot i Inferno. Har du har. Ej, det har Jeg har du prøvet de fandme. fleste. Nej, ja, det spot jeg var sidste runde, der har du godt nok ikke været. Kan jeg egentlig? Nej, kan jeg ikke. Jeg kan stadig det ikke kan du nå faktisk det. ikke. Men jeg ved det op! YOLO, baby! Yolla habibi! Yolla! Pøvs. Har du sat Kan du chips? høre den? Ja, det er bare så jeg kan no-clippe oven i med spawn. Nå, jeg kom derop uden no-clip. Hvor? Et sted. Nå ja, jeg kom lige i tanke, at det må jeg jo egentlig ikke. Ej, det er røvkedeligt at no-clippe i mit spawn, det gider jeg ikke. Nu kan de bag trucken. Der har jeg været, det er røvkedeligt. Så god aften. Nej, det gider jeg faktisk ikke, you know. Nej! Fuck, god aften, mand. Nu kommer jeg, drenge. Kan jeg ikke smide nogle granater? Nå, Smide faktisk nogle ikke. granater. Jeg vil hellere stå og kigge på min smukke Der var sgu da en bajonet. gut der. Nej, du skal sgu da ikke stikke af. Bare rolig, bror. Jeg vil slet ikke gøre dig noget. Jeg vil bare dræbe dig. Du kan bare mærke det. Hej. Nej! Du gik lige ind i min fælde. Nej, det var ikke min fælde. Jeg gad faktisk ikke gå efter dig. Så. Hvad laver du, Miki? Ej, Miki. Miki op i det sport, hvor jeg ikke kan kigge. Nej, jeg kom faktisk op uden no-clip for en gang. Ja, det var nemt at komme derud. Skal bare strafe jump. Eller hvad fuck Ja, det hedder. selvfølgelig straight, ja. Bare der, vi er. Se min smukke kniv. Gemmer du det der? Okay. Hvad? Du kunne ikke høre det, vel, Miki? Hvad for noget? Godt. Hvad? Du sagde bare Emil eller andet. Du kunne ikke høre det her, vel? Jo, Hvad? du har trykket de tastatur. Nå, godt. Så er der ikke noget. Hvad var det? Han no-clippede Karpa 1, 2, 3. Nå, nu glemmer Nej. Jeg gjorde det også smadret, men det behøver du ikke at tænke over. Hvad var det? Løg på. Ikke noget. Hvis du ikke hørte det, så... Nej! Jamen, hvad var det? Jeg vil gerne vide det nu. Ja, det må du ikke. Hvorfor? Det må du ikke. Jo. Det er hemmelige familiesager. Det er sikkert ikke en skide, fordi det er en ting, jeg gør. Nå, men det er bare en ting, du ikke måtte høre. Det er fint. Hvorfor? Må jeg spørge, hvorfor jeg ikke må høre? Så ved du, hvor jeg er. Nå, okay, så det var derfor. Det var bare det, jeg ville vide. Jeg er i nærheden af Mets. Det er da dejligt at høre. Nej, jeg viser, hvor Miki er. Nej. Jeg ved ikke. Ej, Miki. Jeg har ikke noget at gøre. 100 p'er er jeg. Nej. Du er i hvert fald ikke efter. Ved du hvad? Ramte jeg dig i hovedet der, da jeg skød? Ja. Oh shit. Nå, gjorde du? Det kunne da egentlig være. Det var faktisk godt skud. Men Emil har bare lavet som om jeg gemte mig op der ved... Ja, inde i vores spawn, der kan man smadre den der dims. Jeg åbner bare alle døre. Alle døre, fordi så aner det ikke, hvor jeg er henne. Jeg skulle da alligevel ikke. Jeg mærker det her, det kan blive en god dag. Hvis jeg bare lige får 2 kebabber. Jeg har ingen anelse om, hvor de her skud rammer. Jeg kunne godt tænke mig at vide det. Det er, hvor verden ender. Jeg har et sted, jeg gerne vil kigge. Jeg siger det bare, hvis der er nogen, der er der, så burde I rykke. Jeg har tænkt mig at kigge over ved træet lige ved sådan en spawn. Sig det op. Så man altså stå, hvis man gemmer sig der. Ikke for noget. Fordi det er jo et gammelt spot. Du gemte dig der, gjorde du ikke? Mig? Ja. Nej! Nå. Jeg er langt væk fra dit spawn. Nå, okay. Nej, nu skal jeg trykke på OK. Men meget undskyld. Der kommer sådan lidt hvor OK midt på skærmen. Det er pisseirriterende. Hihi. Det
Jeg glæder mig til at se, om du var der i optagelsen. Ledetråd, drenge, måske. Alle steder, ingen steder. Så. Hvor Der var en dør, der blev åbnet, jeg kan da høre noget. Hallo? Der er en deroppe. Ramte jeg dig? Ikke rigtigt. Jeg ramte en. Jeg tror, jeg ramte en. Jeg kunne høre sådan en kling. Du ramte mig. Det er i hovedet. Ikke. Fordi det er i hvert fald ikke mig, du skyder efter. Og tænk mig, hvis den person, der er derinde, han har tænkt sig at komme ud. Og den person tænkt sig at komme ud. Hvis du lader mig gå lidt. Nå, så det er dig! Ja. Nej! Nej, det var en smoke! Nej! Okay, han er nede i det spawn. Nej, faktisk ikke. Er han ikke? Nej. Han løber på de spawn, han er nede i ruin. Han kravler op ad den der dims der. Jeg ved bare, hvad Mikis plan er. Jeg kan se. Det gør ondt. Psych! Han løber igen døren. Jeg kan høre den der, vi ødelagt. Har du noget at gøre med det? Nej, det var min fætter. Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I gad at se med. I kan følge mig på Instagram, Silas Thomasen. Eller det hedder jeg faktisk ikke på Instagram, men det kommer til at stå nede i beskrivelsen. Tjek Mikis kanal ud, tjek Fire Tjek min ud. Så jeg vil bare sige, vi ses. Okay. Skal jeg stadig være på den her hold? Ja, tror jeg. Ja, Mika, du er ikke stoppet den optagelse? Nej, jeg spiller videre. Nå, okay, ja, så lad os rock the shit. Ja, vi skal videre. Jeg skal. Kom, Silas, kom på. Er det dig, der er? Nå, nej, undskyld, det er jeg ikke. Jamen, jeg skal altså lige ud og redigere. Nå, nej. Jo. Jeg er bagefter. Ikke nu. En runde. Skal jeg se til? Ja. Hvorfor ligger der en død krop herinde hos mig? Ja, det er faktisk et meget godt spørgsmål. Hvad fanden er han? Det er min ven. Let's go. Gamle Ole. Ikke lige noget med. Efter den her runde, så stopper jeg altså videoen, fordi så tror jeg ikke rigtig, jeg gider se mere gennemleg. På et tidspunkt gider jeg nok. Bare ikke i den her video. Nej, bare ikke i den her video. Okay. Mia, kan du godt lide at hoppe? Hvem siger det? Det tror jeg bare. Du sagde wii, så tænker jeg, han hoppede. Der er wallhacks på Silas der. Nej. Jo, der er. Jeg skyder bare... Så du mig ikke sådan her? Og hvis jeg har wallhacks på, så vil jeg fortælle det. Hvad var det? Nej! Den Og røg. bare lige så ved det, den her video, ikke, den bliver en råoptagelse, fordi jeg gider ikke redigere lige nu. Det kan jeg godt sige noget. Spild af tid. Det er mega spild af tid at redigere. Hvis der er en, der gemmer sig op i træet, så bliver jeg sur. Ja, jeg vidste det. Wallhacker. Nej! Hvor spændende her. Der var en hest. Hest! Jeg tror, jeg ved, hvor der Ja, er. der er kun et sted, der er en hest. Så. Det er sådan et klip for dig, Mikkel. Fandme er du? Døde. En god brud til de slå. Den luftede bare hele kroppen. Seriøst, Silas. Lad nu være med at wallhack! Jeg wallhacker sgu da ikke. Hvorfor går du, Silas? Han var derinde. Hvad? Ja, prøv at se, det er wallhack der. Det virkelig kun fordi jeg sagde det. Nej. Og du så mig jo også. Det var svært at se, når man okay. Han lå ind ved en kasse. Nå, jeg vil bare sige tak for i dag, og jeg slutter videoen nu. Hej hej! Og tjek Silas og EP's kanal, så farvel.